Jeg er i gang med Marie Case fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med siderne. Det vil sige, at jeg skal til at lukke af og lave snipper på den her. Når vi skal lave snipperne, så skal vi ligesom finde midten på det her arbejde. Så hvis du ikke har lukket af endnu, så kan det altså være en meget god idé at lige finde nogle maskemarkører frem og allerede nu markere den midterste maske, vi har siddende her på vores strømpepind. Jeg strikker den mellemste størrelse, så jeg har 11 masker, så jeg finder lige den 6. maske, og så sætter jeg lige en markør i et par masker under den på pinden, i den midterste her, i hver side, sådan der, og en i den anden side. Hvis du allerede har lukket af, så skal vi nok finde midten alligevel. Nu har jeg markeret den midterste række af masker i begge ender her, og så går man bare i gang med at lukke masker stramt af, og det gør jeg med helt almindelig linkeaflukning. Nu har jeg fået lukket maskerne af på denne her Marie Case og er nu klar til at starte op på snipper. Jeg fik jo sat markører i den midterste maske her i enderne, inden jeg gik i gang med at lukke af. Hvis du ikke har gjort det, så synes jeg lige, at du skal prøve at lægge den sådan, så du får bukket sammen, så lige som muligt her i siderne. Følge den op her, og så sæt en markør, ligesom jeg har gjort, et par rækker nede her fra aflukningen, i den midterste maske, du kan se her i begge sider. De her markører, dem kan vi altså bruge lige om lidt, når vi skal samle masker op til den her snip. I den her opskrift, der skal jeg bruge 9 masker til snippen, altså 9 masker, der bliver strikket med dobbeltstrik, og 5 af de 9 masker skal jeg samle op her fra kanten af. Så hvis jeg nu lige kigger på rækken her, hvor at min markør sidder, den sidder her, og jeg følger den op, så kan jeg se, at denne her lænke fra min aflukning er den midterste. Jeg skulle samle 5 masker op, så for at få det her lige, så vil jeg altså starte ude i den her, sådan så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5. Når jeg samler op her i min aflukning, så går jeg altså under begge ben i den her lænke, der ligger i min aflukning. Så jeg går ind sådan her. Jeg tager lige den her pind ud og finder mit garn frem. Det kan altså godt være, at det er meget lækkert at lige bruge en hæklenål til at få samlet de her masker op med, fordi vi har en ret stram aflukning her. Men prøver jeg lige, om jeg kan få fat i den. Det kunne jeg. Det var den første. Så laver jeg et omslag, lægger garnet over pinden og ned bagtil, og samler op i den næste her under begge ben i den her lænkeaflukning og garnet med igennem. Sådan der. Så nu har jeg altså samlet op i 2, og den midterste her, det er et omslag. Laver et omslag igen. Samler op i den tredje her. Jeg vil lige vise, hvordan jeg samler masker op med hæklenålen, hvis du har brug for det. Jeg har altså omslaget liggende over min pind her, og så går jeg ind under lænken her for min aflukning, tager fat i garnet med min hæklenål, og trækker det med igennem sådan der. Når jeg så skal sætte den her maske på min pind, så bare lige for at vise, hvad vej den egentlig skal vende. Hvis jeg lige prøver at trække lidt i den, så kan I se, at det er denne her side af lykken, jeg trækker i. Den skal altså sidde bagerst på min pind. Så jeg samler den op sådan her, sådan så der, hvor jeg trækker, sidder bagtil. Det var et omslag igen, og så samler jeg lige den sidste op her, jeg skal bruge. Nu har jeg 9 masker på min pind, og hver anden maske er et omslag. Den her stolpe, den skal vi strikke dobbeltstrik over, så jeg starter lige med at vende rundt her og etablere min dobbeltstrik. Hver anden maske skal tages løst af med garnet
foran arbejdet, og hver anden maske skal strikkes ret. Og her på den her side skal den første maske tages løst af med garnet foran arbejdet. Så jeg lægger min pind bag garnet og flytter den første maske over på min højre pind. Sådan der. Garnet fører jeg tilbage og strikker en ret. Igen tager jeg en maske løst af med garnet foran arbejdet. Tilbage med garnet, så det ligger foran masken. Og strikker en ret. Og sådan fortsætter jeg her over alle maskerne. Jeg er altså klar til at gå i gang med de to pinde, der skal gentages, hvor vi strikker dobbeltstrik. Og på denne her side, der starter jeg med en ret. Den er lidt løs, fordi det er den første maske, jeg har samlet op. Og en maske løst af med garnet foran arbejdet. Pin 2, som er fra denne her side, den starter med en maske løst af. Så der tager jeg altså en maske løst af med garnet foran arbejdet og strikker en ret og gentager pinden ud. Og det er altså de to pinde, vi skal gentage det antal gange, der står i opskriften, inden at vi skal lukke de her masker af. Så har jeg gentaget pindene med dobbeltstrik det antal gange, man skal ifølge opskriften, og nu mangler jeg bare at få lukket de her masker af. Hvis vi lige kigger på det her dobbeltstrik, så kan vi se, at maskerne de ligger faktisk sådan skiftesvis en ret, en vrang, en ret, en vrang, en ret, en vrang, og derfor bliver det meget, meget flot at lukke det her af med italiensk aflukning. Hvis du ikke kender italiensk aflukning, så synes jeg, at du skal gå ind og se en af mine videoer, hvor der kun omhandler italiensk aflukning, fordi her der kommer til at springe lidt hurtigt hen over det. Hvis vi lukker en ribkant af, så kan det godt være, at vi godt vil have noget elasticitet til vores arbejde. Det har vi dog ikke brug for her over hovedet, så derfor så må man altså meget gerne stramme godt til, når man syr. Jeg har en ret maske forrest her. Den starter jeg lige med at gå vrang i. Sådan der. Og så går jeg ret i den næste maske, min vrangmaske, ved at gå ind her fra vrangsiden af. Tag mit garn med igennem. Stram godt til. Og hapser masken som en ret. Altså sådan her. Og så er vi altså klar til gentagelsen, hvor vi har en ret forrest. Den tager vi ret af. Og går ret eller vrang i næste maske, retmaske der. Og så har vi en vrang forrest, som vi tager vrang af og ret i næste vrang, der ligger her. Sådan fortsætter jeg altså bare med at sy italiensk aflukning over denne her dobbeltstrik, indtil at jeg har syet i alle maskerne. Så har jeg to masker tilbage på min pind. Det er en vrang og en ret. Så vrangmasken, den går jeg ind i som vrang, sådan der. Tag den af, og retmasken, den sidste maske, går jeg ind i som en ret, sådan der, og tager den af. Så strammer jeg godt til her. Sådan der.